tilbage igen. Bare stræk armen ud. Kia! Kia! Er det godt? Det ser godt nok sejt ud, det gør. Så prøver vi lige at skifte arm. Hvordan er det nu, vi skifter arm? Og gå et skridt tilbage. Så er det den anden. Der er et skridt tilbage. Først også dig. Et skridt frem. Kia! Ingen altså. Og så skal jeg altså være sådan, så de kan høre det ovenpå, okay? Prøv lige at tage fat her. Så du ved, hvor den er henne. Vi er klar igen. 2! Og skifter lige arm, kom. Og skifter ben. Ja, sådan. Er klar til den anden side? 3! Det skal være lidt hurtigere, Jake. Okay? Ingen altså. 4! Og sidste gang. 5! Og skift arm. Så kommer vi tilbage. Stiller os sådan her. Samlet ben. Lukker den sammen. Så ned i venstre side. Man har altid venstre side. Sådan her. Så den ene foran kroppen. Så venstre arm kører vi videre. Kom, kører i venstre arm videre. Så kører den. Og så kommer man tilbage. Man kunne godt. Vi gør det rigtigt næsten. Kom, igen. Hvad er det egentlig? Kom, prøv ja. Kør venstre arm udenom. Ja.